Vores velfærd er i fare. I mange af landets kommuner er der blevet skåret så meget ned, at der ikke er ordentlig råd til ældrepleje og til nok pædagoger i børnehaverne. Alligevel er der mange partier, som sagtens kan finde milliarder til at købe nye kampfly. Regeringen gør klar til at underskrive de kontrakter, som vil komme til at koste os alle sammen 66 milliarder kroner. Og det kan sagtens blive endnu dyrere. Derfor så har jeg også bedt regeringen om, i det mindste at vente med at skrive under på det her kampflykøb, indtil der er styr på økonomien. Men nej. Claus Hjort Frederiksen, som er forsvarsminister, han så mig fast i øjnene og sagde, vi skal jo have de kampfly. Tænk engang, hvis der var den samme målrettethed og betalingsiver, når det kom til vores allesammens velfærd. Det har jeg bare aldrig oplevet, og det er helt galt. For hvorfor skal vi bruge milliarder af kroner på bomber og krig, når vi i stedet for kunne investere i vores fælles børnehaver, sygehuse og skoler? Sig til jeres lokalpolitikere, at det er nu, de skal sige fra, før det er for sent. Og stem på Enhedslisten. Vi vælger velfærd frem for kampfly.